til undskyld igen. Jeg tror allerede i en video, der hedder undskyld. Men i hvert fald mega meget undskyld, for der ikke er kommet en video ud, og tak fordi, at vi er over de 10 abonnenter. Det er jo fucker vildt, og jeg kan jo gå, der er nogle af jer, som sådan har vist, så jeg sådan kan se, hvem der har abonneret mig. Og selvfølgelig også tak til jer, som jeg ikke sådan kan se, der har abonneret mig, men også tak til jer, så jeg sådan kan se jer og følge med, så jeg måske også kan abonnere dig. Men jeg vil bare fortælle, at der kommer i hvert fald en video enten i morgen, i dag, i morgen eller på torsdag. Og fordi at jeg har en kjole, og så vil jeg sådan vise jer, hvordan jeg sådan har tænkt mig at sætte min hår, hvis nu man bare skal til fest. Så ja, det var egentlig bare det, og jeg tror, at den her video kommer til sorry. Ja, men vi ses i hvert fald, og ja, hej.